På Vriksted Efterskole er der fokus på sport. Eleverne kan klatre, ro i kajak, dyrke crossfit, springgymnastik og meget mere. For uden en masse seje sportstilbud, så er efterskolen også fokuseret på at hjælpe unge, der har det svært med ord og tal. Det betyder for eksempelvis, at meget undervisning foregår med specielle computerprogrammer, der hjælper eleverne med at læse op eller skrive ned. Undervisning er anderledes her på grund af, du får dit iPad, og så får du hjælpemidler og apps for dit iPad, så skriver du måske et ord, hvor du kun har 2 bogstaver, du ved, hvordan de skal være, og dit iPad ved alligevel, hvad du mener. Det specielle ved denne skole er, at der er meget fysiske aktiviteter, og lærerne de er også meget mere fokuseret på sådan nogle elever som os, som der har svært ved at lære at læse eller at se tal. Det fede ved at gå på efterskole er, at man er sammen med sine venner 24/7, og det samme med lærerne. Vil du gerne vide mere om, hvordan det er at gå på Vriksted Efterskole, så kan du læse om det i Zeitung.